Velkommen til podcasten Forbudt for pistolsælgere. Din virksomhed eksisterer og udvikler sig kun, hvis du kan sælge dine ydelser eller produkter. Det er bare ikke alle, der holder af rollen og opgaverne. Denne podcast vil give dig inspiration for mennesker, der netop arbejder med salg, men har fundet vejen til at sælge sig selv på den gode måde. Jamen, velkommen indenfor i hulen, eller salgsstedet, eller hvad vi skal kalde det her, Jeppe. Det er jo sådan set, det er jo dit område, jeg befinder mig på lige i øjeblikket. Det er jo dit kontorfællesskab. Du tror, det er inde i mit domæne, ja. Det er jo det, jeg er jo. Velkommen til dig, Jeppe. Tak fordi du må komme. Kan du give sådan en relativt kort indflyvning på, hvem er det, der er medvært i dag? Jamen, jeg hedder Jeppe, og jeg har aldrig haft et normalt arbejde. Jeg har heller ikke haft et ønske om at have et normalt arbejde, men jeg har sådan ligesom sjusset mig frem i at finde ud af, hvordan skal mit liv struktureres, hvordan skal mit arbejde struktureres, og hvad bringer mig glæde. Og det har så ført mig til det her. og er du så glad? Ja, hver dag. Ja. Hvad er det, du laver så? Jamen, som du introducerede med, så har jeg et kontorfællesskab her i Aalborg, vi kalder Mama Made It. Det er en OD til alle vores mødre. De tror altid på os. Det gør min mor i hvert fald. Og så har jeg et produktionsselskab, som hedder Absent Wall. Jeg skal passe på, at jeg ikke siger Rabeck Media, det siger hver gang jeg tager telefonen. Men vi har lige skiftet navn til Absent Wall, hvor vi hjælper virksomheder med at entrere og agere på videofronten. Mm. Og det bringer mig faktisk frem til normalt, så den stafet, der kommer fra en af de andre tidligere medværter, har jeg også et spørgsmål, og så også et spørgsmål til dig. Og det bringer mig bare på banen i forhold til netop den her del af det. Det, som Christian Gustafsson, han undrede sig over, da han var inde sådan og stalkede dig, hvis du har set, han havde været og kigge på dig på LinkedIn. Det var netop den der sådan bemærkning, vi nedbryder den fjerde væg mellem jer og jeres målgruppe. Hvad betyder det? Det er et sindssygt godt spørgsmål. Fedt. Jamen, det er jo et greb, vi har taget fra teaterverdenen, hvor man hele tiden refererer til den fjerde væg, som er mellem dem, der agerer, og publikum. Da jeg startede med at lave video for 8-9 år siden, der var det jo, havde du en interessant virksomhed, bare du lavede video. Nu har vi ligesom flyttet os, konteksten har flyttet sig, alle virksomheder laver i hvert fald en eller anden form for indhold, og meget af det er videobåret. Det vi sådan har kigget ind i, det siger, okay, det er ikke nok bare at lave videoindhold, vi skal lave noget videoindhold, som er seværdigt og som skaber værdi for netop den del af målgruppen, som virksomheden ønsker at interagere med. Så det vi har egentlig forsøgt at sige, okay, kan vi lave nogle frameworks, som for at blive i termen nedbryder væggen mellem virksomhederne og deres målgrupper, samtidig med, at vi selvfølgelig gerne skal gøre det seværdigt og værdiskabende for dem, der skal se det, fordi så er det alt andet nemmere at nedbryde den her væg. Så det har sådan været mindsetet for det omkring det. Okay, det er jo fint. Det er jo ligesom at putte sådan nogle værdier op på en tavle og sige, at vi udfører god kvalitet, og nu nedbryder vi den fjerde væg. Hvordan har I tænkt jer at gøre det? Jamen, vi har jo, skal vi sige, vi har i lang tid eksisteret som produktionsselskab. Virksomheder kommer til os med en idé, vi producerer det og sender det retur til dem. Vi har måske bevæget os lidt mere over i det, jeg kalder præproduktionen. Altså finde ud af, hvem er målgruppen? Hvad responderer målgruppen på? Søren, vores producer, var ude og lave et fokusgruppeinterview i går med en masse unge mennesker, og der er mange virksomheder, der drager af unge mennesker. Men det vi egentlig fandt ud af, det var, at mange af de teser, vi havde fremlagt sammen med virksomheden, diskuteret, det responderede de super dårligt på. Så lige pludselig så laver vi noget research, som vi kan egentlig implementere i produktionen, for at sikre resultatet af det. Fordi der skal jo også være et eller andet resultat med produktionen. Det er jo det, det er jo vores grundlag for at eksistere. Vi skal hjælpe virksomhederne med at rekruttere bedre eller nye medarbejdere. Vi skal hjælpe dem med at sælge deres produkt. Men kan vi lave noget research på dem? Hvad responderer målgruppen reelt på, inden vi går i gang? Så står vi bedre, virksomheden står bedre, og målgruppen får en mere positiv bias af virksomheden, fordi de ikke eksponerer dem for noget, som ikke skaber værdi for dem. Var det en frustration, der satte det her i gang, om at der er noget, der ikke fungerede, at det kunne blive mere optimalt i forhold til det?
Jamen, der er jo altid en hurdle, når man ikke er med i det, der foregår, inden videoen produceres. Fordi performer indholdet ikke efterfølgende, så vil bolden altid falde tilbage på, at I har ikke lavet en videoen godt nok. Nu kan vi reelt set kvalitetssikre, at den bliver... det må jo ikke stå og... jeg fjerner mine fingre. Men man kan jo ikke stå og sådan validere konceptet, når vi ikke har været med til at skabe tankerne forinden. Men kan vi være med til at skabe tankerne forinden, så kan vi kvalitetssikre produktet, og derved spiller vores ydelse reelt set også bedre. Men det er også båret af, at mange af de virksomheder, vi samarbejder med, og mange af dem, der kommer til os, det halter måske lidt på den front. Der sidder man en masse kloge mennesker omkring et rundt mødebord og drikker noget smuk kaffe, og så dykker man måske ikke helt så meget ned i, hvad målgruppen gerne vil have. Der er nok lidt en tendens til, at det bliver sådan lidt navlepillende, og det skal der også være plads til. Det skal bare være i en kontekst, som målgruppen gider at konsumere. Hvilken indvending har været den største ved det, at I går sådan lige præg i forhold til at starte op på et projekt? Jamen, når vi investerer timer i noget, så koster det noget hos vores kunder. Så det er jo en afvejning af, hvor meget vi skal tage på vores skuldre, hvor meget de skal tage på deres skuldre. Og det er egentlig en relativt åben dialog, vi har med dem. Vi har gode erfaringer med at gøre det her. Vi kan kvalitetssikre det produkt, som vi egentlig leverer til efterfølgende, men overvejende kan I også få nogle indsigter og noget viden, som vi akkumulerer, som I egentlig kan bruge igennem hele jeres marketingmix, ud over bare videoen. Så vi har egentlig fået rigtig god buy-in på det, og jeg synes, det er super spændende, fordi det gør også, at vi favner ikke bredere, men vi laver mere af det, som kan noget, som skaber værdi, og som betyder noget for vores kunder. Og det er alt andet det, der gør, at det bliver sjovt at gå på arbejde. Altså, det stikker imod alle retninger, tænker jeg, et eller andet sted, fordi mange vil måske gerne skifte navnet på deres virksomhed, men så ligger der en hel masse storytelling omkring det her, og det fjerner man af frygt for noget. Der er nogle kunder, som ikke kan genkende en. Hvilke overvejelser har I gjort jer der? Jamen, da jeg startede Rahbek Media i sin tid, jamen der var det min første praktikant, Mathias, der lavede logoet. Det var det, der var behov for dengang. Her 8 år senere var vi blevet en anelse leverpostej, vil jeg sige. Jeg tror ret beset, at vi nok var nogle af de første, der entrerede markedet. Altså for jer, der ikke lige kender Rahbek Media eller Jeppe, det vil sige, det bliver aldrig leverpostej i dit selskab. Nej, det var ikke helt leverpostej, men det duftede af leverpostej. Okay. Slæbe-leverpostej, kan vi kalde det. Men der var ikke gjort særlig mange overvejelser omkring, hvordan skal folk opleve interaktionen med os. Det gik vi ikke op i, det var ikke det, der var aktuelt. Vi skulle ud og skrabe nogle penge ind, så vi havde et eksistensgrundlag. Og på et tidspunkt fandt vi ud af, okay, hvad er vi egentlig som virksomhed? Og så satte vi i gang i en det har været en rimelig lang proces. Vi satte gang i en research-fase, hvor vi så egentlig snakkede med nogle af vores kunder, og nogle af dem, der ikke blev kunder ved os. Og det er gode læringer, og det gør lidt ondt også. Men man bliver klog på, hvordan opfatter folk os, og hvordan opfatter vi os selv, og hvor er det henne, der er en eller anden skævvridning af, hvad vi opfatter os selv som, og hvad oplever dem, der interagerer med os. Og det er jo ret beset også det, vi gerne vil gøre for vores kunder. Så det er også sundt nok at prøve at tage lidt af sin egen medicin i den her proces. Og så fandt vi ud af, jamen, hvad er vi egentlig? Og det mappede vi ud, det gjorde jeg med mine kollegaer, og vi tog en masse læringer fra den input, vi fik. Og så fandt vi ud af, hvor er vores eksistensberettigelse overhovedet? Fordi den var alt andet lige lidt udvandet, synes jeg. Den var i hvert fald en anden, end da den var, da vi startede. Og jeg tænkte, det kan vi godt gøre lidt mere interessant. Og så prøvede vi sådan at forme det efter, hvor vil vi gerne være hen om 20 år? Hvor vil vi være hen om 5 år? Og hvor er vi nu? Så kiggede vi på markedet, så kan vi finde nogle huller her, hvor vi ligesom kan placere os og stadfæste vores eksistens. Både gennem den ageren, vi har nu, men også som vi vurderer, vi gerne vil agere i fremtiden. Og så har vi sådan ligesom placeret os. Okay, jamen, når jeg sådan tænker tilbage på, hvad jeg sådan har mødt dig og virksomheden tidligere, så har det nok været sådan
en glad, kompetent gadedreng, som vil rule break mange ting. Altså, er det, I gør nu, er det så et modent tegn? Ja, det er det nok. Men det er også en erkendelse af, at virksomheden rummer mere end hvad jeg gør og min agenda. Fordi ret beset, så mange af vores samarbejdspartnere og kunder, de har ingen interaktion med mig. Jeg sidder måske mere bag frontlinjen og jeg sparer med mine kollegaer og laver sådan noget langsigtet arbejde, og det nyder jeg. Men jeg synes også, at det er et forkert fortælling, at det kun er mig, fordi det er ikke mig, der skaber værdi i interaktionen med os. Det er mine meget, meget kompetente kollegaer, der gør det. Så vi skal også flytte en bias fra mig, og så egentlig skabe en fortælling, som alle mine kollegaer er med til at skabe og køber ind i. Men jeg er jo stadigvæk nok en lidt ældre gadedreng, og det kan jeg godt lide at være. Og det dufter det da også lidt af, men det er jo også det, der sådan ligesom former den ageren, jeg har i hvert fald, på et personligt plan. Jeg tænker strategisk, så handler det også noget med, at hvilke kunder vil man gerne have ind? Jeg tænker, der skal være en eller anden form for synergi i forhold til det. Der vil også være nogen, der siger, jamen prøv at høre, vi skal bare have den her video her, kære Absent Wall. Stik os den. Ja. Sige så nej. Ledende spørgsmål. Mit håb er, at der er rigtig mange, der fravælger os, fordi vi har valgt den vej, vi er gået. Og det gør så også, at dem, der tilvælger os på et mere funderet grundlag. Vi stiller relativt store krav til dem, vi skal arbejde sammen med. Både fordi, at det sikrer deres succes i vores meget simple objektiv, men også fordi, at et samarbejde, det skal være givende for begge parter. Så ja, der er relativt mange, vi siger nej til, men der er også relativt mange, vi siger ja til. Og så er der nogen, der vælger os fra eller til. Men jeg synes, det er helt fair at stille krav til dem, man skal arbejde sammen med, fordi at vi betragter vores kunder som nogen, der har viden på deres felt, og de skal også gerne betragte os som nogen, der har viden på vores felt, og så kan vi skabe noget synergi, der kan blive rigtig, rigtig spændende. Men vi er ikke marionetdukker. Nej, det er den der handskedukke, det er kun den. Nej. Jeg tænker meget på, noget af det, I gør her, det er jo sådan at gøre så attraktivt på markedet, i forhold til at sige, men det er så den her, vores kat i sækken, den ser ud, for i sækken er ikke tilstedeværende. Hvad gør I proaktivt? Eller nøjes I bare med sådan den her storytelling? Jamen, altså, der er jo lavet en relativt stringent plan for, hvordan vi agerer. En ting er, kan man sige, basen, brandet, men vi er også nødt til at sikre, at der er nogen, der ser det, nogen, der opfatter os som... Altså, vi har arbejdet meget med termen sådan thought leaders. Også båret af, at vi har ikke den største sådan... outreach-skabende salgsorgan, så vi er nødt til at positionere os selv proaktivt hos dem, vi gerne vil sælge til. Og det er så en del af, kan man sige, det overordnede koncept, styr på fundamentet, og så hele tiden sørge for, at der er noget indhold ude, der skaber awareness omkring, hvad vi gør, hvad vi er, hvilken værdi vi kan skabe. Og så sidder vi relativt passivt og venter på, at folk de kontakter os. Det er rigtig, rigtig interessant. Jeg tænker... Nu nævner det med, at kunderne kan sige ja eller nej til jer. Hvilke kriterier skal der til for, at kunden er interessant for jer? Altså, vi har som en del af vores fremsigtede plan mappet ud, hvordan en ideel kunde ser ud om 10 år, 5 år nu. Et af de krav, vi stiller nu, det er, at de skal have et digitalt mindset. Altså, jeg har ikke forstand på, eller vi producerer ikke indhold til TV2 Nord. Al respekt til det medie, det kan også noget, men det er bare ikke det, jeg tror på. Vi er nødt til at arbejde sammen med virksomheder, der har et digitalt mindset, der har en OK... Og hvad betyder et digitalt mindset for dig? Jamen, de skal have en OK marketingforståelse, de skal forstå, hvordan implementerer man video, de skal forstå rammerne omkring videoindhold. Det er ikke nok at poste den på sin Facebook-side, og så vente på, ens mor går ind og liker det. Det skal der også være plads til, men det er ikke der, vi omsætter video. Og så har vi en forventning om en lidt mere langsigtet, kan man sige, tilgang til det at producere video. Video kan i min optik tænkes på 2 måder. Der er det meget sådan performance-orienteret, hvor at kort, kontant, skub det ud paid.
Og så er der det, jeg er lidt mere draget af, som er sådan... Det er ikke i direkte modsætning til det andet, men sådan det mere værdiskabende indhold, hvor man producerer indhold, der har en, skal vi kalde det en seværdighed. Og det kan sagtens gøres i en kontekst, der også skaber værdi for virksomhederne. Men kan man tænke det ind i det, og så samtidig sikre, at folk får noget ud af at se det, så det er ikke bare skub, men det er også noget, man gider at sidde og konsumere, så har vi et godt udgangspunkt. Lyder super interessant. Jeg glæder mig til at se de her seværdige, værdibaserede videoer, som vi kommer til at producere. Salg for dig, det er jo meget det, der kan man sige, sådan er ideen i den her podcast. Salgsbegrebet, hvordan definerer du det? Jamen, i min optik er salg nødvendighed for eksistens. Der er super mange kreative mennesker, som er markant mere kreative, end jeg er, men som ikke kan finde ud af at sælge. Der er også mange mennesker i den her verden, der er meget bedre til at sælge, end jeg er. Så jeg er nødt til at finde ud af, hvor er mit eksistensgrundlag som sælger, men også finde ud af, hvad giver mig værdi. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Jeg har prøvet faktisk med dig ved min side og prøve at ringe ud til nogle mennesker. Og, gjorde det jo. Jeg gjorde det, men det bragte mig ikke værdi. Det, altså ikke i form af kunderne responderede, eller kan man sige, leadsene responderede egentlig OK på det, men hvis jeg skal være selvstændig, så skal jeg dele med at være glad for det, jeg gør. Og det er ikke at sidde og ringe ud. Og det tror jeg nok, at den erkendelse også er vigtig. Hvilken form for salgsrolle skal man varetage i sin virksomhed? Og der er ikke nogen rigtig eller forkert vej, men man skal følge, lyder sådan hippieagtigt, sit hjerte i forhold til det her. Hvad føles tro med dig? Og hvordan har du så fundet din salgsrolle? Jeg har fundet ud af, at jeg bare skal larme. Okay, godt. Fedt. Larm løs. Nej, altså jeg er jo en forlængelse af, hvad Absent Wall er. Så min ageren skulle gerne i en eller anden grad afspejle Absent Walls agenda, men også i en eller anden grad præge folk i retning af, at vi kan et eller andet. Så selvom jeg siger, at jeg sidder bag linjerne og agerer, så er jeg jo også på frontlinjen i forhold til at skubbe virksomhedens agenda. Så det er egentlig relativt simpelt, det jeg gør. Jeg grinder den på LinkedIn. Det gør jeg ved at dele. Jeg tror, hvad det betyder, at han er meget aktiv på LinkedIn. Ja, sorry. Ja. Jeg forsøger at være aktiv på LinkedIn, fordi det bringer mig glæde. Og så kan jeg godt lide at dele mine tanker der. Og når jeg deler mine tanker der så kommer der et større flow af folk, der refererer til, at de har set mig på LinkedIn ind igennem vores virksomhed. Og så konkluderer jeg egentlig rimelig, okay, jeg kan godt lide ageren. Jeg kan godt lide, skal vi kalde det, forspillet i salget her. Og så skaber det værdi i virksomheden. Ergo er det noget, jeg fortsætter med. En af de ting, som i hvert fald, da vi havde det her samarbejde sammen, det var også sådan, efterspillet, nu snakker du forspil, så er der så et scenarie derimellem, og så er der efterspil. Hvordan takler I selve den opfølgning på det, som I går og laver? Vi har et sådan relativt stringent offboarding flow, og det handler lidt om, hvordan selvfølgelig hvilken service virksomheden køber ind i, men også om hvordan det er struktureret igennem det produkt, de køber ind i, eller den service, de køber ind i. Men vi er jo det er jo, jeg tror det er generelt for alle virksomheder, svært at få nye kunder ind. Det er meget, meget nemmere at skabe værdi for en kunde, og så egentlig sige, skal vi ikke skabe noget mere værdi? Så det er sådan relativt fornuftigt mappet ud, hvordan vi kan man sige, at det vi søger hele tiden og kontinuerligt, det er at holde relationen. Det er ikke sikkert, at X virksomheder har brug for video lige efter de har købt video, men så skal vi i hvert fald sørge for, at vi er top of mind næste gang, de har brug for det. Og det er jo, jeg har det lidt stramt med sådan ideen om skemalagt relation, men relationer er så også det, jeg synes, der er sjovt ved mit arbejde. Så det er sådan en god harmoni med at sikre, okay, jeg holder mig trit med, hvad vores kunder laver. Jeg byder ind med værdi, hvis jeg ser et eller andet interessant i min rejse på LinkedIn. Og så har vi en åben dialog og en helt fair dialog, fordi jeg synes jo, ideen om at købe noget hos nogen, som skaber mere værdi end det, man sådan ressourcemæssigt bruger hos dem, er en smuk tanke. Så hvis vi hele tiden er ops på, at det vi leverer, det performer, så har vi en god case, og så kommer kunderne som regel tilbage. Så det er en anden form for bæredygtighed?
Ja, det er det. Du nævnte på et tidspunkt i snakken her, at du egentlig gerne vil følge op, men det at putte noget i dit stringent system også kan være en udfordring for dig. Jeg ved, når man går i drift, så kan man godt gøre det, at man holder fast i bordpladen, og så glemmer egentlig i bund og grund det, der også var udgangspunktet. Hvordan vil du sikre dig, når du ikke sætter opfølgning og relationer ind i et system, at du stadigvæk gør det? Jamen, jeg er nødt til at sætte mine opfølgninger og relationer ind i et system, for ellers så gør jeg det ikke. Okay, og hvordan gør du det? Hvilket system gør du det? Jamen, det gør jeg i vores CRM-system. Hvis ikke jeg har et output på, hvad jeg skal lave, så laver jeg det, jeg har mest lyst til, og det er langt størstedelen af tiden ikke det mest givende. Så jeg er ret god til at strukturere min dag forud, fordi når jeg gør det, så er jeg ikke så draget af det, jeg har mest lyst til. Så laver jeg som regel det, der skaber mest værdi. Mm. Så det er sådan en struktureret rebel? Det er nok en rodet hjerne, krydret med lidt rebel, der prøver at arbejde så lidt som muligt ved at gøre det, der er mest værdiskabende. Mm. Er det der er redskabet til, at du kan være den, der, nu bliver det totalt bossagtigt, altså har muligheden til at være agil eller tænke ud af boksen? Er det, der gør det? Fordi den der drift, at man hele tiden skal tænke nyt, den kan også godt blive drænet på et tidspunkt. Altså, jeg har jo en forkærlighed for nyt. Og det er jo også en af mine største hæmskoer. I den forstand, at hvis jeg finder på noget, så har jeg nok allerede implementeret det. Og det er ikke altid supergivende. Så når vi tænker nyt, så har vi lavet det, vi kalder en inkubator, hvor den får lov til at inkubere lidt, og er det en god idé om 2 eller 3 uger, når vi venter den på en af vores møder, så er der måske noget potentiale i det. Men for mig handler det ikke om, jeg elsker at tænke nyt, for mig handler det om at acceptere, okay, vi kan ikke tænke nyt hele tiden, der skal også driftes lidt. Fordi driften er jo, det er ikke det sjove, altså jeg er nok en igangsætter fra hjertet af, men driften er en nødvendighed, altså den der, jeg kalder det grinden, jeg har ikke lige en anden term for det, men det er jo der magien sker, og det er der, hvor man manifesterer potentialet, men man manifesterer også sin eksistens. Så da jeg startede, var det bare fordi, jeg synes det var sjovt, og nu kører vi videre, fordi jeg har accepteret, at der skal grindes. På et andet niveau. Præcis. Ja. Der er mange, der har den udfordring med, at man kan kalde det en popcorn-hjerne, at de tænder på nye idéer, og så antidrifter de, fordi det hele tiden popper idéer op. Hvad vil dit råd være til dem, som kan sige, som måske gerne vil komme videre, men der kommer en ny idé i morgen? Jamen, man kan ikke stoppe idéerne. De kommer. Jeg har gjort det, at jeg har dykket ned i konceptet Getting Things Done, hvor jeg egentlig super struktureret mapper alle mine to-do's ud, og så forholder jeg mig til, hvad er det, jeg skal gøre. Jeg kalder det next, eller det hedder det i forhold til termen. Men så sidder jeg ikke og screener på, hvad er det, jeg har mest lyst til? Så popper der én ting op. Det er det, jeg skal gøre næste, altså det next step. Og så har jeg forholdt mig til, hvad for nogle af de her projekter skaber mest værdi, eller hvad for et projekt har den strammeste deadline. Så bliver det hæmskoen for, at jeg ikke sidder og arbejder på noget nyt eller noget spændende, fordi at jeg er nødt til at forholde mig til, hvad er det, jeg skal gøre? Hvad er næste skridt i det her? Overgangen fra, at du gjorde det, du havde lyst til at gøre, og var begejstret i nuet for nye idéer, til at du nu har det system her. Var det den nemme overgang? Det er jo en kamp hver dag, Per. Det tænker jeg nok. Det er en kontinuerlig kamp. Altså, det er virkelig en kamp. Men jeg bliver draget af det output, jeg kan se, jeg leverer. Men det er en kamp på daglig basis, i forhold til ikke bare at gøre noget, jeg synes er spændende. Og så giver jeg mig selv en lille treat nogle gange. Når jeg har lavet... Altså, jeg arbejder efter en Pomodoro-timer, det vil sige, jeg arbejder 20 minutter. Jeg har lige bombet op til 25 minutter, men jeg tror egentlig, mit så vi kalde det threshold ligger på omkring 20 minutter. Så siger jeg 20 minutter gange 6, så har jeg lavet det, jeg kan. Har jeg stadigvæk lidt tid til overs, så går jeg en tur, eller så laver jeg noget, jeg synes er sjovt. Okay. Så man skal også belønne sig selv nogle gange.
I har jo også arbejdet med en anden måde i virksomheden på at sige, jamen det er en 4-dages arbejdsuge. Så det jeg faktisk ikke har sagt til så mange, da vi stoppede igen. Okay. Nej. så det er passé nu, eller hvad? Det interessante ved 4-dages arbejdsuge, og især i den her kontekst, det var, at det var en sjov idé, jeg fik. Så satte jeg alle sejl ind for, det skal vi prøve. Så brugte vi Q4 af 2020 på at forberede alt. Det tog 300 timer. Hold da op. Ja, men det var smukt. Det krævede en rimelig... Det krævede en gennemgang af alle altså alt er beskrevet minutiøst. Hvem har ansvar for hvad? Hvorhen i processen? Hvad oplever kunden her? Hvordan skal du agere i forhold til kunden her? Det giver mine kollegaer frihed til at agere, uden at jeg skal involveres i det, men også på basis af, hvem de er, så længe de følger de her, det er en lang snak, følger de her guidelines. Så sagde jeg, nu prøver vi 4-dages arbejdsuge. Det kørte vi med i 1,5 år, indtil vi har evalueret det faktisk her i Q2 2023. Altså, vi kan godt lide at arbejde 30 timer om ugen. Når jeg kiggede på den finansielle data, altså sådan vores økonomiske formåen inden for det, så performede vi lige så godt som før. Der er jo en eller anden skyve her i forhold til, at vi havde så godt styr på vores processer, så det kan godt være, at vi havde performet endnu bedre end ellers, men vi fik virkelig noget fra hånden. Men mine medarbejdere synes faktisk, det er sgu lidt stringent, det her, Jeppe. Okay. De føler sig en anelse låst af, at på 4 dage skal vi nå 30 timer. Det vil sige, at du skal være her klokken 8, mellem 8 og 8:15, og så skal du gå klokken 4 eller 4:15 i 4 dage. Du kan ikke, hvis du skal til lægen, skal du klippes, skal du til tandlægen, så skal det være om fredagen. I de her timer, der skal du arbejde. Du har præcis en halv time til at spise. Du skal ikke snakke ud ved kaffemaskinen, men du får 7 timer af mig. Altså, de får stadigvæk fuld løn. Så det fungerer ikke. Så nu arbejder vi 5 dage om ugen, 30 timer. Men folk kan selv strukturere deres tid. I dag der kom jeg 8:30, fordi min søn han ikke sådan helt magtede at få tøj på. Jeg ville ellers have stresset super meget over det, men sådan en dag, herregud, så bliver jeg måske lidt længere. Og det giver super meget frihed. Og mine kollegaer kan tage hjem og hente deres børn, eller de kan møde senere. Der er stadigvæk nogle retningslinjer for det, men nu arbejder vi 30 timer om ugen på 5 dage, og mine kollegaer synes, det er så meget sjovere, end at have en ekstra fridag. Og det var, fordi min hjerne var besat af en ekstra fridag. Men det er jo en stærk læring i forhold til at teste nogle ting af. Ja, hvad fungerer egentlig? Og jeg tænker, at der er mange, der tænker, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Nej, men så prøv at få noget erfaring ud fra det. Og her har I noget at bygge på jo. Ja. Cool. Måske er det her et flyver. Jeg aner det ikke, men nu prøver jeg af. AI, kunstig intelligens, er det et stærkt redskab? Er det en fjende, eller er det en ven? Altså, jeg er super draget af det. Og vi bruger lang tid på at studere, hvordan vi kan egentlig omsætte det til noget, der skaber værdi. Samtidig tror jeg, at PT er det ikke helt moden nok. Altså, man ser en rigtig mange spændende tendenser i det inden for mange forskellige brancher. Men samtidig er jeg nok også åben for, at man er nødt til at adaptere det i en eller anden grad, for ikke at være sådan semi-tabt. Men vi skal også erkende, at der er en vis hype omkring AI lige nu, som AI ikke er helt moden nok til. Men vi bruger lang tid på at finde ud af, hvordan vi kan implementere det. Altså, vi kommer fra et udgangspunkt af, hvor vi har det, vi kalder en swipe-file. Jeg vil jo lyve, hvis jeg sagde, at alle vores idéer, dem finder vi på fra bunden af. Vi stjæler. Altså, brudstykker stjæler vi fra andre. Okay. Og det er egentlig ud fra ideen, at hvis vi skal finde på alt fra bunden, så bliver det ikke særlig godt. Det er heller ikke sikkert, at det bliver særlig originalt. Så vi tager de bedste brudstykker. Vi kan sådan lige se, okay, det kan være relevant, det kan være relevant, det kan være relevant, og så sammensætter vi det til en ny skål, skal jeg kalde det. Og det kan AI være super behjælpelig med at ligesom øge kvantiteten af den her swipe-file i forhold til at idégenerere. Det er noget, vi kigger ind i nu, men samtidig bruger vi det også til at generere meget af vores præproduktion i forhold til at generere billeder til vores storyboards eksempelvis, fordi før så kan vi
vi kan bruge en halv time på at finde et billede, der indkapsler det, vi vil. Det kan man, eller så kan det være, at man skal tegne det, men det er ikke altid det, sådan fanger det. Men så genererer vi det bare i AI, smider det ind, siger, det er selvfølgelig AI, men det er sådan her, vi visualiserer det. Og det er jo så, vi er kommet til at bruge det i præproduktionen. Der er også nogen, der bruger det i produktionen, og vi bruger det til del også i postproduktionen, eksempelvis hvis vi har et langt interview, der skal klippes ned, så bruger vi AI til ligesom at fjerne alt det, vi ikke gider have og sådan noget. Interessant. Ja, det er meget, meget potent, stadigvæk meget, meget nyt, men der er potentiale i det. Ja, der er jo kæmpe store muligheder. Jeg kan sige, at det popper op i alle mulige afskygninger. Om det er så tekst, billeder eller video, eller hvad det nu skulle lægge i det. Det er jo en vild verden. Ja. Lidt umoden, men vild verden. Sådan er alt startvalg jo. Ja, rimelig umoden. Inden vi sådan lige sætter stafetten videre, så er det jo, at du skal prikke lidt til mig. Det er jo en del af din forberedelse. Og det er det, der gør, at jeg synes, den her serie, den kan godt blive lidt angstprovokerende. For man ved aldrig, hvor man har dig henne. Nej. Men det er noget, jeg har tænkt over. Allerede der begynder at blive farligt. Jeg har sådan en idé om, når man entrerer, kan man sige, servicen, at lære nogen om noget, så er det, fordi man ikke selv kan finde ud af det. Så mit spørgsmål til dig, Per, kan du overhovedet sælge? Overhovedet ikke. Nej, jeg er ligesom dig. Jeg begynder også bare at lave noget social selling og dele mine tanker omkring det her. Jeg tror, det, der gør mig god i forhold til det, jeg gør, det er min begejstring og min rummelighed, og at jeg har evnen til at se tingene anderledes, end det, man ellers ville se tingene på. Ikke sådan er forudtaget, eller plejertanken, den er jeg heldigvis ikke farvet af i scenariet. Og der tror jeg, at det gør mig god i forhold til, når jeg er ude og kigge på virksomheder. At jeg ikke er farvet af, jamen nu Kai, han er sur, og tidligere har vi altid gjort sig den her. På den måde, så tænker jeg, at jeg er god. I forhold til at tænke salg og være sælger, så tror jeg har akkurat de samme udfordringer som alle mulige andre mennesker, at jeg ikke vil prakke nogen noget på, jeg vil ikke være besværlig, jeg vil ikke være ham den irriterende sælger. Og det er nok det mindset, jeg så også prøver at bringe videre. Jeg hader selv telefonsalg. Jeg synes, det er noget, fanden har skabt. Jeg synes, det er frygteligt. Jeg havde en opgave i starten af min egen karriere som selvstændig, hvor jeg skulle ringe rundt for andre. Det blev skubbet foran mig. Jeg brød mig ikke om det. Jeg tror, et andet sted, der er jeg nok sådan meget ens med det, du siger, men prøv at finde den rolle, som passer dig bedst. Og så dyrk den. Der er andre, der er gode til kold canvas og telemarketing. Det er bare ikke der, hvor jeg skal være. Det er en anden form for salg. Og du står bare og nikker. Jeg synes, det var et godt svar. Fedt. Skide godt. Jamen, vi skal jo have et andet godt svar fra en af de næste medværter, der kommer i den her serie, Forbudt for pistolsælgere. Om han er rendyrket pistolsælger, det ved jeg ikke, men jeg er super nysgerrig på, hvad du vil stille spørgsmål til Mads Dyhr, der er ansvarlig for EDC Erhverv. Jeg sætter lige ramme på spørgsmålet, hvis godt. Det er okay. Cool. Jeg har både købt et hus, og jeg er ved at sælge mit hus. Og jeg nævner ikke nogen navn, men jeg har en anelse stramt med ejendomsmælere. Mads, han er sikkert en rigtig sød fyr. Men jeg kigger jo med mit meget digitalt farvede blik på ejendomsmælerverdenen, og ser, at det er en branche, der står for forfald. Eller det er, så kan høre, at dungletømmer, de er hårde med her. Ja. Jeg tror, at der er snart sådan et scenefald inden for, hvad der sker i ejendomsmælerbranchen. Og jeg kunne godt tænke mig at høre om, hvordan ser Mads ejendomsmælerbranchen ud i fremtiden? Fordi det, jeg oplever, det er, at alle dem, der kigger på mit hus, de har fundet det på boligsiden, men ejendomsmæleren, han skal stadigvæk betales for dit og dat, men jeg synes jo ikke rigtigt, at han gør noget arbejde. Så hvad er Mads' berettigelse? Præcis. I morgen? Det er det. Okay, interessant. Jamen, jeg ønsker alt det bedste til det gamle Rahbek og det nye Absent Wall. Jeg håber, I får brudt sindssygt mange vægge ned, så vi kan få mere interaktion og nærvær. Tak for. Tak for besøget. Tak til dig, der har været med hele vejen frem til nu. Du kan finde yderligere information og links til medværterne inde på LinkedIn. Søg efter Forbudt for pistolsælgere, så ligger der allerede goodies til dig lige der. Vil du have mere om personligt salg, så tryk følg. Rigtig god dag. Vi høres ved.
Hej.